Ikke? Gud er særlig glad for dig. Gud er særlig glad for dig, og for dig, for dig, for dig. Alle herinde er han særlig glad for. Og alle dem derude også er han særlig glad for. Guds kærlighed og omsorg gælder et hvert menneske. Og når Gud er med os, ja, så har vi ikke noget at frygte. Når Gud er med os, så har vi ikke noget at frygte. Eller sagt på en anden måde, når Gud er med os, hvem kan da være imod os? I dag så står vi over for en tekst med mange pointer. Måske også en lidt svær tekst. Men mit fokus i dag, det er dette med, at Guds godhed, den favner os alle sammen. Og når vi er rummet af Guds godhed, hvordan vi så intet har at frygte. Det er midt i alt tale om herre og slave og ham her Beelzebul, spurve og hovedhår, så er der et omkvæd i teksten. Frygt ikke. Frygt ikke. Tre gange bliver der sagt, vi har ikke noget at frygte. Noget, som man egentlig kunne overse i første omgang, fordi man får alt det andet galt i halsen. Der står der også ordet helvede og et ene og det andet. Men midt i alt det, så lyder omkvædet, frygt ikke. Konteksten for dagens tekst, det er, at Jesus han sender sine disciple ud med budskabet om ham. Han sender dem simpelthen afsted, to og to. Og han sender dem afsted med det budskab om, at himmeriget er kommet nær. Og himmeriget er kommet nær i Jesus selv. Og så guider han dem til, hvordan de skal begå sig, når de kommer på besøg hos mennesker. Når de træder ind over dørtasken hos folk. Og når vi så kommer til dagens tekst, så skal vi forstå det i lyset af konteksten. Nemlig, at vi vil opleve at blive velsignet, når vi deler budskabet om Jesus med andre. Men at vi også vil, desværre også vil opleve ligegyldighed, modstand og alt andet, som kan virke svært at håndtere. Og nogle gange så vil det her budskab, ja, det vil blive taget imod heldigvis med glæde, med begejstring. Men andre gange så kan det synes vanskeligt. Andre gange så vil det blive taget imod med en form for skepsis. Eller måske lige frem med et had. Men så kommer Jesus med de her trøstende ord. En discipel står ikke over sin mester, og en tjener ikke over sin herre. Altså, når vi går med budskab om fred, glæde og forsoning, så er han med. For disciplen skal ikke smides ud i større udfordringer end sin mester. Jeg har nogle gange tænkt over det der med, når man har en leder, eller man har en chef på sit arbejde måske. Hvornår er det, mennesker giver udtryk for, at de har respekt for deres chef, deres leder? Det er, når de kan mærke, at der ikke bare bliver kastet alt muligt af på medarbejdere, som de skal tage sig af. Alt det beskidte arbejde, så kan chefen bare tage sig af det gode arbejde. Nej, det er, når man kan mærke, at der er en, som kaster sig ned i skidtet, ligesom alle de andre. Når der er en leder, en chef, som ønsker at dele den opgave, som vi går og bærer på. Sådan er det også med Jesus. Måske kan man bruge kampmetaforen her. Fordi i en krig, der kæmper den menige soldat. I den samme krig, så kæmper den menige soldat ved siden af generalen. Det er den samme krig, der bliver kæmpet. Og mænd, der er forskellige steder i livet, man er. Forskellige rang, eller hvad man skal kalde det. Og det kan der faktisk være en trøst i. En disciple står ikke over sin mester, og en tjener ikke over sin herre. På samme måde er Jesus med i vores liv. Uanset hvordan vores liv ser ud. Uanset hvordan dit liv måtte se ud.
Om det er en krigszone, eller om det er en fredsplads, så er Jesus til stede og ønsker at gå med os. Dog er der også i den situation, som vi måske ikke oplever så meget på de her kanter, at Jesus han kan vække foragt i mennesker. Vi oplever det måske på en anden måde, i en lunkenhed eller ligegyldighed. Der kommer det her vers ind, har de kaldt husbunden Beelzebul, hvor meget snarere der ikke er hans husfolk. Beelzebul, eller Beelzebub, som man også bliver kaldt nogle steder, betyder husets herre, og det er en reference til herskeren over riget, hvor de onde ånder holder til. Det kan også betyde, har jeg forstået, fluernes herre, eller prinsen af dæmoner. Alle mulige ting har det sikkert fået af navn, af betydning. Men farisæerne, de beskyldte Jesus for at uddrive dæmoner i Beelzebuls navn. Og de går endda så vidt som at kalde Jesus for Beelzebul. Og når de kalder Jesus for Beelzebul, så er der stor sandsynlighed for, at hans følgere også vil blive kaldt noget lignende. Altså, det nærmest bliver det gode, som får ondskab i forklædning. Men i alt dette, det kan godt være, at vi bor i et land, hvor vi ikke oplever det på den måde, men det er mennesker ude i verden, der oplever foragt over for budskabet om Jesus. Men hvordan vi end måtte opleve det, altså i det her med at dele budskabet med andre, så får vi at vide, at vi intet har at frygte. At vi intet har at frygte. Frygt derfor ikke. Vi skal ikke være bange. Og de her tre gange får vi at vide i teksten, at vi skal ikke frygte. Det, at vi ikke skal frygte, det hænger selvfølgelig uløseligt sammen med, hvem Jesus er. Og Jesu egen sejr over døden. Jesus egen sejr over det værste, vi kan forestille os. Så når han kalder os til at gå ind i den hverdag, som nu er vores, hvad især, så siger han til os, gå og husk, du har intet at frygte. Du har intet at frygte. Han vil dele med os, og han vil dele sit budskab, sit ord med os, sin kærlighed og omsorg med os, ligesom vi deler vores omsorg og kærlighed med vores venner og vores familie. Dem vi har kær. Over for sine disciple, der stod Jesus ikke på ølkasser og brede løs om budskabet. Nej, han tog dem tit ind i det fortrolige rum, hvor han delte sit ord med dem, hvor han delte sin kærlighed, sin omsorg og prøvede at lære dem og undervise dem i evangeliet. Han hviskede dem nogle gange i øret, det gode budskab om himmeriget. Og vi deler også med hinanden i de små rum, i grupper, en til en, sjælesorgssamtaler, ven til ven. Og Jesus han taler til os i de her fortrolige rum, eller han hvisker os i øret. Og det kan være, at det han deler med os, det kalder han os til at dele med andre. At vi, som teksten siger, at vi skal tale i lyset og prædike for tagene. Hvorfor? Og kan vi få os selv til det? Ja, siger Jesus, for du har intet at frygte. Vi har intet at frygte. Og hvorfor har vi intet at frygte? Det giver teksten svar på. Vi har intet at frygte, fordi Gud er med i alting. Selv i skaberværkets mindste skabning. Og her kommer Jesus' spurveeksempel. Vi kender det godt, ikke? To spurve kan købes for sølle en skilling. En skilling var ingenting i datidens målestok.
og med en spurv, som på markedet måske er intet værd, den er Gud også med. En spurv falder ikke til jorden, uden at Gud er med. Den mindste skabning, det mindste vi kan forestille os i Guds skaberværk, falder ikke til jorden, uden at Gud er med. Det er et eller andet sted en fuldstændig vanvittig tanke for os mennesker. Hvordan i verden kan Gud være med i alt det? Men det er det, Jesus siger. Og hans pointe er ikke, at Gud er med i alting i skaberværket, eller kun at Gud er med i alting. Hans pointe er at sige, hvor meget, desto mere er Gud så ikke med, når vi falder. Når Gud er med, når en spor falder, hvor meget desto mere er han så ikke med, når vi mennesker falder. Gud er med os, når vi oplever, at livet kan være svært, kan være hårdt. At falde her betyder ikke kun det, at falde død om, men det kan betyde, at vi oplever modgang, svære tider. Og at han er med os, vores far i himlen. Han er ikke kun vores skaber, som sætter et eller andet urværk i gang, som han kalder skaberværket. Nej, han er med. Han er med. Han går helt ind i skaberværket. Han ønsker fællesskab med sit skaberværk, med os mennesker. Men så kunne man jo indvende, eller spørge, jamen Gud, hvor var du henne, da min mor døde? Hvor var du henne, da jeg kørte galt? Hvor var du henne, da jeg mistede mit barn? Hvor var du henne, da jeg blev syg? Hvor var du henne? Og helt ærligt Gud, hvorfor skal jeg tro på en, som vendte ryggen til sin egen søn, da han døde på et kors? I den danske dokumentar Nonnen og Narkomanerne, er der nogen af jer, der har set den? Den var der i ugens løb på DR2. Fantastisk dokumentar om den her 83-årige gamle Inge Norling, som på 26. år driver et katolsk bofællesskab for hjemløse og narkomaner. Under en af de her daglige andagter, som de har, der udbryder så en af de her beboere, og jeg kan ikke finde ud af, om han er hjemløs eller narkoman, men han siger så, jamen Gud, han er jo en morder. Han dræbte sin egen søn. Han tillod sin egen søns død. Og Inge, hun svarer så fint på det og siger, nej, Gud er ikke nogen morder. Gud, han kunne godt være, at han tillod noget ske, men han tillod det, fordi han elsker dig og mig. Men jeg vil hænge mig i den her udtalelse. Gud er en morder, han dræbte sin egen søn. Hvordan er det en god Gud? Hvad er det for en Gud, der gør det? Hvad er det for en ubarmhjertig og kold Gud? Det var hans oplevelse, ham her, narkomanen. Og så vil jeg alligevel bruge en anden scene til at beskrive det her. Fordi der ligger en dybde her, som vi måske har svært ved at fange som mennesker. Fordi det er et helt legalt spørgsmål at stille, hvorfor Gud ikke var med, når vi oplever de her ting i vores liv. Men Guds budskab er til os, er, at vi nok har misforstået det. At han er med. Og det her skal vi se filmatiseret fra en scene i filmen Hytten, eller hedder den på dansk, The Shack på engelsk. Og der er måske nogen, der har set den, og jeg skal lade være med at lave sådan en spoiler alert, altså hvad kalder man det, altså, hvor man afslører hele filmen. Vi skal blot se en enkelt scene, hvor og lige sådan en baggrund kan jeg fortælle, at film bygger på, The Shack bygger på bogen af samme titel. Og det er en far, der simpelthen mister noget af det dyrebæreste, han har, nemlig sin egen datter. Og der sker intet, der sker hverken mere eller mindre end det, at han får lov til at møde Gud. Og møde Gud måske i en lidt særlig skikkelse. Og det skal vi, der skal vi se en scene nu her. Jeg ved ikke, om I så det, at Gud her, i skikkelse af en afroamerikansk
mor, han har sagt, havde navlemærker. Gud, vores far i himlen, han var der, da verdenshistoriens største sorg fandt sted. Da Jesus han døde og hang på korset, for alle os, der var Gud til stede, hans far i himlen. Han forlod ham ikke, også selvom hans søn råbte fra korset, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Hans far i himlen var der hos ham. Han var med, da hans søn gik ind i døden og faldt, ja, men faldt for os mennesker, for hver en af os. Gud han vender os ikke ryggen. Tværtimod så er han villig til at tage vores smerte, vores navlemærker på sig. Alle de steder, hvor, som der bliver sagt her i filmen, hvor kærligheden koster dyrt. Gud går med. Hvis vi oplever fald her i livet, så er Gud med. Og nej, vi kan have svært ved at forstå det her mysterie. Mysteriet om Guds alt hengivende og ubetingede og alt overskyggende kærlighed. Og vi kan have nemt ved at lave et regnestykke, ligesom hovedpersonen gør her, og ligesom ham narkomanen gjorde. Jamen at går det godt i vores liv, så er Gud med, så velsigner han jo. Går det skidt, jamen så er Gud vel ikke god, så er han ikke med. Ja, og så er han da måske endda skyld i alt det onde. Men det er ikke sådan, det hænger sammen. Gud er i sit væsen god. Og hans godhed ønsker han, at vi skal få del i. Og grunden til, at vi kan opleve ondskab i den her verden, det er fordi Gud har nedlagt en frihed i os mennesker. En frihed til at, ja, at vælge det gode til, men desværre også at vælge det gode fra. Og derfor er ondskaben, faldet i verden, en realitet. Ondskaben er en realitet. Og derfor er budskabet ikke, at vi skal gøre det og det, og vi skal gøre en masse for at fortjene Guds godhed, og så bliver alting godt. Nej, verdens bedste budskab, det handler om, at uanset hvordan vores liv måtte se ud, så er Gud hos os, og han er med. Også når vi falder, ligesom spurven falder. Og så slutter teksten af på en underlig vis. Han siger, at Gud er ikke bare en, der er på afstand og ser os på afstand. Og måske bare lige skimter sådan de store toppe i vores liv, eller de store fald i vores liv. Nej, Gud, han kender os til fuld. Han kender os bedre, end vi kender os selv. Hvor meget bedre kan det udtrykkes med det, som teksten siger, at han har talt hvert hovedhår. Hvem af jer har nogensinde prøvet at tælle hvert hovedhår på nogen? Held og lykke, vil jeg bare sige. Jo, det kommer an på selvfølgelig, hvor meget hår man har på hovedet. Det kan være, at der skal lige... Ikke Jørgen? Ej, undskyld. Men det er fantastisk, at Gud han kender hvert hovedhår. Og det er et billede, der bliver brugt om, at Gud, omkring det her med, at Gud han kender os til fulde. Han kender os, når vores hovedhår det blegner, når vi oplever sorg, når vi får måske mere hår på håret, vi oplever glæde, når vi begynder at miste hår måske. Gud, han kender os. En absurd tanke et eller andet sted, at hvis vi får fjernet et enkelt hår, så ved Gud det. Er det ikke en fuldstændig vanvittig tanke? Så ved Gud det. Han kender det. Og han ved, hvor mange hår vi har tilbage. Han ved, hvor meget, hvem vi er. Han kender os til fuld. Og så er han særlig glad for dig. Som vi hørte det i filmen.
I'm especially fond of you. Fond of you. Jeg er særlig glad for dig. Sådan tænker Gud om os hver især. Du er noget særligt i Guds øjne. Vi er hver især noget særligt i Guds øjne. Og hvis I ser filmen, så vil I også opleve, at hende her, der spiller Gud, men at Gud fader rollen her, igen og igen hver gang, at hun omtaler en person, så siger hun lige, I'm especially fond of him or her. Sådan tænker Gud om os. Han er særlig glad for dig. Og derfor har vi ikke noget at skulle frygte. Teksten slutter af med, nu bliver det lidt nørdet, i en præsens imperativ, som simpelthen betyder, hold op med at frygte. Lad være med at frygte. Frygt ikke. Fordi Gud er med dig. Ham, der er med spuren, der falder til jorden, og ham, der har talt hvert hovedhår på dit hoved, han er med dig. Det er stort. Og det er værd at bygge sit liv på. Det er et stort budskab. Jeg tror, det er så vigtigt, at vi bliver mindet om det her igen og igen. Fordi vi mennesker kan have en sådan tendens til at lave et regnestykke. Noget for noget. Hvis jeg oplever, det går godt i livet, så er Gud jo med, men hvis jeg oplever, det går skidt, så er han ikke med. Nej, Gud er med. Også når vi kan opleve, at livet bliver svært, og vi falder, vi oplever modgang. Han er med. Så vi har intet at frygte. Lad os bede sammen. Far i himlen, Jesus Kristus, Gud Helligånd. Tak fordi, at vi intet har at frygte. At hvor end vi går i denne verden, i dette liv, så går du med. Og du sender os ud med budskabet om dig. Budskabet om fred og forsoning og kærlighed til mennesker. Du sender os ud med budskabet om, at du var villig til at ofre det dyrebarste, du havde for at vinde os. Og vi takker dig for, at når du så sender os afsted, så lader du os ikke i stik, men du går med. Du løfter og du bærer. Og du er der også, når vi oplever fald i vores liv. Når vi oplever, at der kan være ting, der er svære. Så er du med. Tak fordi ikke engang en spurv kan falde til jorden, uden at du er med. Og lad det være en overskrift i vores liv. At når ikke engang en spurv falder til jorden, uden at du er med. Jamen, hvor meget mere er du så ikke med, når vi kan falde. Det takker vi dig, Gud. Vi takker dig for det. I Jesu navn. Amen.